Ja, jeg vil så gerne gennemgå den her redox-titrering, hvor vi skal prøve at finde massen af jern i noget ståluld. Det man så egentlig gør, det er at først, for at titreringen kan finde sted, så bliver man nødt til at have opløst det her jern til jern 2 ioner. Det gør man ved en redoxreaktion, hvor jernet bliver oxideret, og hvor hydrogenet bliver reduceret. Det man gør, det er, at man putter jern i svovlsyre, og så koger man det for at øge reaktionshastigheden. Og det gør så, at jernet bliver opløst til jern 2 ioner. Det her, det tager man så videre i næste forsøg, hvor man laver selve titreringen. Og her titrerer man med permanganat-ion på en 0,02 molær. Man kan selvfølgelig også bruge den anden koncentration, men det var lige den, vi brugte. Og så er det sådan, at permanganat-ionen er naturlig lilla. Det kan man se her. Når den så bliver opløst, eller ikke bliver opløst, når den så reagerer med jern 2 ionen og bliver til manganionen, så bliver den farveløs. Og der kan vi bruge den her til at titrere med, og så kan vi let finde ekvivalenspunktet, fordi at permanganat-ionen fungerer som en indikator. Vi behøver ikke tilføje en indikator. Det er også en redoxreaktion, hvor jernet bliver oxideret, der afgiver elektroner, og hvor permanganat-ionen bliver reduceret. Yes. Og så får vi så nogle resultater ud af det. Vi får først, så afmåler vi massen af ståluld, fordi at vi skal bestemme masseprocenten, altså masseprocenten af jern i ståluldet. Og så får vi en volumen af den her permanganat-ion, som vi titrerer med. Yes. Og det skal vi så også regne på. Så hvis vi regner på forsøg 1, så det første vi gør, det er, at vi gerne vil finde stofmængden for den her permanganat-ion. Og det gør man gennem koncentrationsformlen, hvor man har stofmængden er lige med volumen gange koncentrationen. Og det er volumen i liter, så der regner man selvfølgelig om. Og så var det 0,02 molær, så mol per liter. Og når man så regner det, så får vi 0,00043 mol af det her permanganat-ion. Yes. Og så ved vi, at stofferne er ekvivalente, fordi det er en titrering. Så har vi fundet ekvivalenspunktet, så der er ikke et mol i overskud af et af stofferne, og et mol for lidt af et andet. Så det kan vi så bruge, når vi skal regne. Så hvis vi regner på den her reaktionslinje, hvor der kan vi se, at jern 2-ionen gerne finde stofmængden for jern 2, så kan vi se, at jern 2-ionen har en koefficient, der hedder 5, og permanganat-ionen har en, der hedder 1. Så vi skal gange med 5 for at finde stofmængden for den her jern 2-ion. Den her jern 2-ion kan vi så tage med videre ned i, hvis man kan sige, at man regner tilbage her. Man regner fra den her titrering, og så fandt man stofmængden for den her jern 2-ion. Og det må så også den samme stofmængde, som er heroppe i den her reaktion, der hvor vi er opløst til jern 2-ioner. Det regner vi så med, at så sætter vi jern ind her og jernen her. Og vi kan se, at de ikke har, eller de har samme koefficienter, så gør det ikke rigtig nogen forskel, når vi regner det. Så vi regner med simpel mængdeberegning, hvor vi finder molarmassen på convert unit, og så har vi fået stofmængden regnet fra, og så regner vi massen, og den får vi til 12 gram, eller sludrør 0,12 gram. Og det er selvfølgelig afrundet på grund af betydningscifre, da vores vægt den kun viser 2 betydningscifre. Så da vi skal bestemme masseprocenten, så kan vi se, at der allerede er noget lidt mærkeligt her. De her 12 gram, eller 0,12 gram, over 0,11 gram, så det vil sige, at der ikke er fundet mere jern gennem beregning, end der er
afvejet ståluld, og det giver jo ikke mening. Så derfor får vi også det til 109%. Det er selvfølgelig rigtigt. Vi ved det er tæt på 100. Jeg gør det samme i forsøg 2, det samme metode, og her finder vi så massen af jern til 0,11 gram, og det er også det, vi har afvejet stålulden til, så det passer ikke helt. Det kommer til at give 100%, så masseprocent af jern i stålulden. Og så her normalt vil man måske have lavet et gennemsnit, hvor man tog de her 2% og så lavede et gennemsnit på dem, for ligesom at kompensere for nogle af de her fejlkilder. Men da begge to de giver nogle lidt mærkelige tal, der er over 100%, så har vi valgt ikke at gøre det. Og grunden til at vi får de her lidt underlige tal, det er på grund af nogle fejlkilder. Og den mest væsentlige fejlkilde, det er de vægte, vi har brugt, fordi de viser kun 2 decimaler, og hvis man havde brugt en vægt, der viste lidt flere decimaler, kunne måske være mere præcis, fordi vi kan jo ikke se, hvad der står bagved de her 0,11 gram eller 0,12 gram. Der kunne i princippet stå alle mulige tal, og det har vi ingen idé om. Men det er naturen lidt ligeglad med, så det gør, at vores forsøg det bliver lidt upræcist. Ja. En anden ting, der også har en indflydelse, men det er ikke det mest væsentlige, det her med, hvor man finder ekvivalenspunktet. Fordi hvis man kommer til at putte for meget i, så er de selvfølgelig ikke ekvivalente, og det gør, at der kommer en forskel i stofmængde. Men det er ikke sådan, at man kommer til at putte et helt milliliter for meget i. Man holder sådan nogenlunde styr på det. Eller det har vi i hvert fald gjort i vores forsøg. Ja. Men vi kan i hvert fald konkludere, at der er tæt på 100% jern i, hvis man tager hensyn til fejlkilder. Hvis man skulle have taget hensyn til fejlkilder i det her forsøg, skulle man måske have brugt nogle større mængder. Det kunne have gjort, at vores vægte de kunne være mere præcise, og så kunne vi minimere fejlkildernes indflydelse. Vi kunne også have brugt nogle mere præcise vægte, der har gjort det samme. Ja, jeg tror det var det. Yes.